Hej og velkommen til den her video. Jeg vil bare lige sådan vise jer kort, hvad jeg har fået fra e.l.f. Cosmetics, fordi jeg bestilte noget hjem for et par uger siden. Og de er så her i alle de ting, jeg har fået, eller bestilt, eller købt, eller hvad man siger. Der er ret meget, som jeg skal vise jer, så jeg må hellere bare sådan starte video nu her. Så ja, som I kan se her, så har jeg alle produkterne her, og jeg prøver sådan at holde styr på tingene. Så jeg vil starte med læbetingene, læbepomade og læbestifter. Og bagefter så vil jeg gå over til øjnene, altså øjenskygger og eye primers og ja, hvad der ellers er. Og så har jeg meget lidt til selve ansigtet, som jeg også lige vil vise jer. Så jeg starter med læbeprodukterne. Og det første jeg vil vise jer, det er den her Lip Balm Tint. Og det er i farven Berry. Så den er ret rød. Jeg ved ikke om I kan se det, men den er ret rød. Der står at det er, der er meget lidt farve i, men det skulle være ret sådan godt til et naturligt look, står der. Så jeg glæder mig faktisk til at bruge den. Nå, videre. Så den næste, det er også en Conditioning Lip Balm. I don't know how to say that. Men i hvert fald, så ser den lidt pænere ud i indpakningen. Lidt mindre billig. Og det er også en rød. Den hedder Romantic Rouge. Eller, ja, jeg ved ikke rigtig, hvordan man skal sige det der. Men i hvert fald, så er der noget med vitamin A og E i. Så jeg glæder mig faktisk ret meget til at prøve den her også. Så ja. Og der står, at den gør læberne bløde. Og den passer på læberne. Og den, altså den skulle ikke udtørre læberne og sådan noget, vel? Den skulle sådan give dem fugt og alt det der. Det næste læbeprodukt er den her Soothing Lip Balm. I hvert fald så er det også vitamin A og E og shea butter, der er i. Så den her, den skulle give fugt til læberne. Og ja. Ja, det var en slags læbepomade med en smule farve i. Og så er den i farven Strawberry Cream. Så den er lyserød. Og jeg tror ikke, den giver så meget farve, men jeg vil bare gerne prøve en af de her. Og den næste, det er så en Mineral Lip Tint. Og den er i farven Rose. Så jeg har ikke rigtig åbnet den her endnu. Så nu må vi lige se, hvordan den ser ud. Ej, ups. Kom ud med dig. Okay. Okay, man kan se farven her, men det er lidt svært for jer at se. Men i hvert fald, hvis jeg kunne få... det er sådan her låg, okay. Den ser sådan her ud. Også rød. Jeg kan godt lide røde farver til læberne, jeg ved ikke lige... Jeg har købt lidt for meget rødt, tror jeg. Så den her, den er der ikke nogen parabener i. Og der er ikke nogen kemikalier eller et eller andet. Jeg tror nok, der står. Det står på engelsk, så jeg forstår ikke lige alt sammen. Så den her, den er der jojobaoil i. Og vitamin I. Undskyld, vitamin E. Så den her, den skulle også give fugt til læberne, ligesom alle de andre. Og så har jeg to læbestifter. Og den her, det er deres normale læbestift i farven Posh. Og den ser sådan her ud. Og jeg vil lige åbne den, så I kan se, hvordan den sådan ser ud. Så jeg også kan se, hvordan den ser ud. Den her, og den er også ret rød. Okay, hvordan får man det her op? Nej, okay. Her. Okay, det er ret billig i... den er ret svær at få op, hvis det giver nogen mening. Det var bare den helt normale læbestift, som e.l.f. har, så den glæder jeg mig til at prøve. Ja, og så har jeg en moisturizing lipstick i Red Carpet. Og det er selvfølgelig også en rød en. Så jeg har heller ikke åbnet den her, så lad os nu se på det. Hvordan gør man det her? Så den kommer ud her. Ja, den er ret rød. Ser det ud til. Ja, den er ret rød. Den her, den skulle så give rigtig sådan specielt meget fugt til læberne, men lad os nu se, om den gør det, ikke? Men altså, den her, den er meget bedre i sådan, i kvaliteten, synes jeg. Den minder mere om en normal læbestift, end hvad den anden gør. Den virkede ret billig. Så jeg glæder mig til at prøve den her. Nu har vi faktisk ikke flere læbeprodukter tilbage at vise. Så vil jeg lige vise eye primers, og jeg har 2 styk. Jeg vil lige tage den her først. Der står, at det er en primer eyeshadow. Så den her, den er en øjenskygge med eye primer i, hvis det giver nogen mening. Så det kan holde i længere tid. Så altså, den ser fint nok ud, men det ser, altså, den ser også ret billig ud. Så den næste, det er, jeg tror, det er en helt normal en. Der står, den hedder Mineral Eyeshadow Primer. Og den er i farven, hvis man kan se det her. Sheer. Og ser. Lad os se på det. Sådan her ud. Ja, altså den ser meget normal ud. Helt normal eye primer. Den ser faktisk fint ud i farven. Glæder mig i hvert fald til at prøve den her Mineral Eyeshadow Primer, fordi at der skulle være alle mulige mineraler i og sådan noget, tror jeg. Og de næste ting, det er så... Puh, skal vi tage øjenskygger? Vi tager øjenskygger. Okay, de næste ting, det er så nogle øjenskygger. De første, det er sådan nogle slags paletter, kan man sige. Det er Flawless Eyeshadow. Og den ene, det er i Beautiful Browns. Og den anden, det er i... Tantalizing Topi. Jeg ved ikke lige, om jeg siger det rigtigt, men i hvert fald, så er de meget sådan nude colors, og der står sådan base, lid, crease and line, så man kan ligesom sådan se eller læse, hvor at farverne, øjenskyggerne skal sidde på øjet, hvis man kan sige det sådan. De næste 3 ting-agtige, de kaldes mineral, siger jeg det bare på dansk, okay? Mineral, øjenskygge, eyes, lips, face. Så jeg ved ikke, om man kan bruge det over det hele. Men i hvert fald, den første jeg vil vise jer, den er i Angelic, tror jeg nok, det hedder. Eller kaldes. Og det her, det er, altså ja, det er en øjenskygge. Og det er sådan en meget hvid en. Og den, som sagt, så hed den Angelic. Hvis jeg siger det rigtigt, så hedder den i hvert fald Angelic. Den næste jeg vil vise jer, det er også en mineral øjenskygge, og også til øjnene, læberne og fjæset. Ja. Og den kaldes Sassy. Så den ser, kan jeg få den her op? Der. Sådan her ud. Okay, det er sådan mere brun farve. Den er flot. Som sagt, så hed den Sassy. Og den er sådan bronze champagne-agtig. Den er nok mest bronze. Den er rigtig flot. Så har jeg endnu en Ice Lips Face Mineral Eyeshadow. Eller mineral øjenskygge. I farven, nu skal vi lige se. Sweet. Så det lyder meget sådan, ja, sødt. Mærkeligt nok, ikke? Og den er i en slags lyserød af en slags. Måske lidt orange, jeg ved det ikke. Nok mest lyserød, vil jeg kalde den for. Og der er glimmer i alle dem her. Så jeg kan vise den her. Det er en baked eyeshadow i farven Toasted. Så altså, jeg kunne godt tænke mig en af deres Okay, jeg tager lige den der op. Jeg kunne godt tænke mig en af deres baked eyeshadows, så jeg bestilte den her i Toasted, fordi jeg synes farven var rigtig smuk. Okay, jeg kan ikke få det her ud. Der var den, og nu faldt den ned. Så den næste... Nu skal vi lige se. Ja, her. Long Lasting Lustrous Eyeshadow. Det må være sådan en creme og en skygge i guld. Den hedder Toast. Og der står, den skulle være langtidsholdbar. Kan man sige det? Og den her, den er faktisk overraskende god kvalitet. Så ja, som sagt, den her var i Toast. Og den er guld. Ja. Så ja, det er en creme og en skygge. Så den næste øjenskygge, det er sådan en her loose eyeshadow i farven Peach Pie. Easy to use pigment which color. Så det lyder ret godt. Jeg forstår ikke rigtig, hvordan den skulle virke. Men jeg glæder mig til at få den. Og så købte jeg 4 sådan nogle her. Custom eyeshadows, som jeg så kan putte i den her, som er sådan en til at putte de der små øjenskygger i, og det er ret smart, synes jeg. Sådan en her lille boks af en slags, hvor at man kan putte de der små øjenskygger i. Altså jeg har hørt, at der ikke er magnet på, så de kan godt falde ud, hvis man sådan vender dem på hovedet og sådan noget. Men det ved jeg ikke rigtig, hvor meget jeg vil gøre. Men i hvert fald, det kan godt være lidt irriterende, hvis man vil gøre det. Altså det skal I bare sådan være opmærksom på. Og farverne, de hedder, nu skal jeg lige se. Ivory. Og så er der en, der hedder Mocha og Pink Ice. Og den sidste hedder Purple, og det er en lilla, mærkelig nok, ikke? Ja. Og så har jeg 2 til ansigtet. 2 ting til ansigtet. Og den ene, det er en Shimmering Facial Whip, som er i farven Pink Lemonade, som jeg ikke kan finde noget at sige til på engelsk. Og den kan bruges som highlighter, og til øjnene, til læberne og til kinderne. Ja. Jeg ved ikke rigtig, hvor meget jeg vil bruge den her til highlighting, fordi at den er i lyserød. Ja. Og den næste, det er bare deres Clarifying Pressed Powder. Og jeg kunne bare godt tænke mig at prøve deres puder, fordi jeg elsker bare at prøve forskellige puder. Ja, der er ikke rigtig så meget at sige til det. Jeg tror ikke, der er noget specielt ved den sådan rigtigt. Nej, det tror jeg ikke. Og så har jeg 2 sådan tilbehørsting, og den ene, det er deres Smudge Brush. Det er sådan en til øjenskygge og til at vi arbejder hele tiden til at lægge, tror jeg. Jeg har faktisk ikke rigtig så meget styr på det. Men jeg købte den, fordi den var rigtig, rigtig billig, og den er af bambus. Så det er jo meget godt. Og så købte jeg til sidst den her eyelash curler, som jeg faktisk ikke ved, hvor god er. Det var så alt sammen, jeg havde til jer i dag. Og jeg vil bare lige sige kort her til sidst, at hvis I vil have, at jeg skulle lave flere videoer, hvilket jeg meget gerne vil. Hvis du følger min anden YouTube-kanal, så har jeg allerede lavet 2 videoer for lidt lang tid siden. Men de er så, den ene er på engelsk, hvor jeg snakker engelsk. Men jeg er ikke den bedste til engelsk, så jeg besluttede mig for at måske at lave en dansk profil, hvor jeg lavede nogle danske videoer, og så kunne jeg måske en gang imellem lave nogle engelske, eller nogle, hvor jeg slet ikke snakkede. For eksempel, så har jeg lavet en video, hvor jeg viser noget tøj frem. Nogle outfit ideas. Så jeg synes, I skulle gå hen og tjekke de videoer ud, hvis I altså har lyst til det. Og så hvis I ikke har subscribet til min kanal, så synes jeg, I skal gøre det. Fordi at jeg vil meget gerne lægge nogle flere videoer op, hvis I vil have nogle flere videoer, fordi jeg vil ikke lave videoer, hvis der ikke er nogen, der vil se dem, hvis det giver nogen mening. Så jeg tror bare, det var alt for den her video. Jeg vil bare lige sige sådan kort her, det har jeg sagt ikke engang før, men jeg vil bare lige sige, at I kan følge mig på Instagram, og så hvis I følger mig på Instagram, så vil I allerede vide, at jeg havde fået den her pakke for nogle dage siden, fordi at jeg opdaterer min Instagram med næsten alting, hvad jeg laver. Ej, ikke alting, men jeg lægger i hvert fald et par billeder ud om dagen for det meste. Så jeg synes, I skal gå hen og tjek min Instagram ud. Og det har jeg så et link til nede i boksen dernede. Så gå ned og tjek det ud. Og så var det bare alt for den her video, og jeg håber I kunne lide det. Og jeg håber I vil se flere videoer fra mig af, og I må undskylde lyset, og det er det måske lidt set at sige nu, men lyset det er ret dårligt, men det er fordi jeg filmer om aftenen, og så ved jeg ikke rigtig hvad jeg ligner, fordi jeg har været til gymnastik lige før, for ikke så lang tid siden. Så ja, det kan godt være at den her video bliver lidt dårlig, men det må jeg altså undskylde. Jeg vil bare gerne vise jer sådan, hvad jeg havde fået fra e.l.f. Hvis I selv vil bestille nogle produkter hjem, og jeg vil meget gerne lave sådan nogle reviews på de her ting. Så hvis I vil have det, så skal I bare synes godt om den her video, og så må I ellers bare skrive en masse kommentarer nede i kommentarboksene, hvis I har nogle forslag til nogle videoer, fordi at det vil jeg meget gerne høre, hvis I har. Det var bare det jeg ville sige. Så vi ses! Ja, og så typisk mig, så glemte jeg selvfølgelig at nævne noget. Jeg vil bare lige sige, at jeg har alle linkene nede i boksen nedenunder, så hvis I vil have nogle af de ting, som jeg har, eller købe, hedder det jo nok, så kan I bare klikke på linket, og gå ind og lægge det i kurven, og så kan I bare bestille det hjem. Og jeg vil også lige sige, at, mine ting blev i hvert fald sendt fra England, så der kom ikke 12 på mine ting, hvis du altså sådan, var nysgerrig på det punkt. Så jeg var i hvert fald i tvivl, om det kom fra England, eller om det kom fra et andet sted, som ikke var i Europa. Fordi jeg havde ikke lige sådan tjekket det hele ud. Men i hvert fald, det kom fra England, så det var ret godt for mig.